Det er plads her, og kapsen hænger ovenover. Ja. Du kan se en lille bitte prik. Ja, du har kap. Plask er lige foran... plask er lige foran Hjortø. Ja. Altså tre fingerbredder. Vi flytter os nu. Tre fingerbredder til venstre, noget fjerner. Ja, men det er vi kommer. Jeg har den i 3,45. Vi skal lige have en kurs ellers. Jeg har den i 3,45. Ja, men vi fortsætter bare forbi Hjortø, og så er det bare den retning her. Det lever altså. Kan du se den nu? Hey, Mark, in gas. Hey, hi, bro. Hi, bro. Hi, Steve.